blandt dyrene i ørkenen var nemlig høj. Før i tiden havde de to nationer kæmpet om adgangen til disse værdier, men klogere hoveder var nu kommet til magten, og de havde besluttet, at en gensidig alliance om handel og sikkerhed ville være til glæde og gavn for begge parter. Farvandet i det uforanderlige hav var plaget af sørøvere i små rappe galejer. De kastede sig over de større handelsskibe, der sejlede mellem disse to lande, plyndrede og sænkede dem. Visse folk i området længtes endnu tilbage til den tid, hvor skandiske ulveskibe plejede at hjemsøge farvandet. Ganske vist havde skandierne også røvet og plyndret, men aldrig i den størrelsesorden, som man så det nu om dagen. Og de skandiske skibes tilstedeværelse havde holdt forekomsten af lokale pirater nede. Nu til dags var skandierne mere lovlydige. Deres oberjarl, Erik, havde opdaget, at det var langt mere indbringende for ham at leje sine skibe ud til andre lande, der havde brug for at sikre deres nationale farvand. Det havde resulteret i, at skandierne var blevet en slags farvandspoliti i mange dele af verden. Toskanerne og rigierne, der ikke selv ejede nogen større flådestyrke, havde som en del af deres aftale besluttet at leje en eskadre ulveskibe til at patruljere i farvandet mellem deres to kystlinjer. Hvilket alt sammen var årsagen til, at Halt og Will havde tilbragt de sidste 10 dage i Toskana. Det gamle fjendskab mellem de to lande, som uundgåeligt førte til, at begge parter nærede mistro til hinandens hensigter, havde fået begge sider til at enes om at bede en uvildig nation om at optræde som mellemmand under udformningen af traktaten. Araluen var et land, som både Aridia og Toskana nærede tillid til. Desuden havde araluanerne nære bånd til den skandiske oberjarl, og derfor forestillede man sig, at deres mellemkomst ville være nyttig, når der skulle indgås aftaler med de vilde nordiske søfolk. Det var logisk for Seleting at foreslå, at Halt og Will skulle indgå i den araluanske delegation. Han havde også anmodet om Horace' deltagelse, men Horace var ude at rejse i kongens tjeneste. Selve traktatens udformning og dens betingelser var ikke de to rangers sag. De var ganske enkelte med som eskorte for den araluanske hovedforhandler, Ailys Mainwaring, Wills barndomskæreste, og et af den araluanske diplomattjenestes strålende nye talenter. Lige nu sad hun bag lukkede døre sammen med de aritiske og toskanske jurister og udarbejdede møjsommeligt aftalens finere detaljer. Seleting lå sig taknemmeligt dumpe ned i en stol ved siden af Will. De 3 kompagnier med toskanske legionærer, 33 mand i hvert kompagni, plus en fælles kommandofører, udgjorde den traditionelle toskanske centuria på 100 mand, blev stående neden for deres pladser, drejede til højre om på stedet og skiftede opstilling fra en 3-mandskolonne til 3 lange geleder af 11 mand. Trods den bredere kampformation var deres rækker stadig som slået efter en lineal, lige så snorlige som klingen på et sværd, tænkte Will. Han skulle lige til at sige det højt, men kom så til at smile. Det var ikke nogen særlig god sammenligning, når man tænkte på Seletings krumsabel. Hvordan skrider forhandlingerne frem, spurgte Halt. Seleting spidsede munden. Som det nu går med den slags. Min kammerherre forlanger et nedslag på 3/4% af den told, som vi betaler, når vi eksporterer vores kaffe her til landet. Jeres advokater, sagde han, og inddrog Sapristi i samtalen, nægter at strække sig længere end til 5/8%. Jeg blev nødt til at tage mig en pause fra det hele. Sommetider tror jeg bare, at de gør det, fordi de elsker diskussioner. Sapristi nikkede. Sådan går det altid. Vi soldater sætter livet på spil ved at slås, mens de lovkyndige strides som brøkdele af procenter. Og alligevel betragter de os som lavere stående væsener. Hvordan klarer Ailys sig? Spurgte Will. Seleting sendte ham et anerkendende blik. Din Lady Ailys har vist sig at være en ø af ro og sund fornuft i et stridens oprørte hav. Hun er en meget, meget tålmodig kvinde. Skønt jeg flere gange har haft på fornemmelsen, at hun var fristet til at smække min kammerherre en over nakken med alle hans papirer. Han kiggede ned på de 3 toskanske kompagnier, som nu var ved at skifte tilbage til de 3 kolonner igen. A destra, dobio di cosa. Ordren blev givet af centurionen, kommandoføreren, som stod midt på paradepladsen. Straks drejede kompagnierne højre om og genoptog formationen på de 3 geleder, hvorpå de slog over i hurtig march, hvad der fik sandalernes dumpe trampen og våbnenes klirren til at lyde endnu højere og endnu mere påtrængende end før. Støvet rejste sig også endnu højere i luften.
General Sapristi sagde. To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it, at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.